Hej, mit navn er Kenneth Mikkelsen, og jeg er direktør for Ringkøbing Fjord Erhvervsråd. Vi er en medlemsbaseret organisation, som medlemmer har et bredt udsnit af erhvervslivet i Ringkøbing Kommune. Som organisation har vi 3 hovedindsatsområder, vi arbejder ud fra. Først og fremmest så er vi en lokal interesseorganisation, som gennem dialog med politikere, embedsmænd og ikke mindst virksomhederne forsøger at skabe de bedst mulige rammebetingelser for at drive virksomhed i Ringkøbing Kommune. Vi har fokus på den lokale udvikling. Vi er den lokale stemme, når der skal kæmpes for eksempelvis tiltrækning af investeringer inden for digital infrastruktur, det kunne være trafikal infrastruktur, men også tiltrækning af private virksomheder og private arbejdspladser er et rigtig vigtigt indsatsområde for os. Vores andet ben er Erhvervscentret, som er den operationelle del af Erhvervsrådet. Her har vi fokus på at vejlede iværksættere og virksomheder. Det er en opgave, vi løser som operatør for Ringkøbing Kommune. Så sidder du derude med den gode idé til et nyt produkt eller en ny serviceydelse, ja, så er vi sat i verden til at vejlede dig omkring alt det kræver for at starte en ny virksomhed. Vi kan også sætte dig i forbindelse med nogle af de rigtige eksperter, som kan hjælpe din virksomhed på vej. Så kort sagt, ja, så kan vi udvikle din idé til også at blive til din kommende virksomhed. Vi afholder også jævnligt iværksætterkurser. Her bringer eksperter dig hele vejen rundt om det og starte din egen virksomhed. Du møder også ligesindede, som du kan spare med og indgå i kommende netværkssammenhænge med. Vi vil aldrig gøre os til dommere over din idé eller din kommende virksomhed, men vi vil gerne sikre os, at du har fået belyst alle aspekter omkring din virksomhed og omkring din idé. Og så er valget derefter helt dit eget. Er du en mere etableret virksomhed, har vi også en lang række af spændende tilbud. Her tager vores vejledning altid afsæt i en fælles gennemgang af virksomhedens udfordringer og virksomhedens udviklingspotentialer. Ud fra virksomhedens konkrete behov, der bygger vi bro til de mere end 100 forskellige specialistorganisationer og de mange støtteordninger, der findes i erhvervsfremmesystemet. Så står du over for et udviklingsprojekt, står du med konkrete udfordringer, så kontakt os og lad os være stifinderen ind igennem erhvervsfremmejunglen. Vores tredje ben er udviklingsmusklen, en projektenhed, hvor vi har stor erfaring i at drive erhvervsrettede projekter. Helt konkret arbejder vi i øjeblikket med at tiltrække og fastholde højt uddannet arbejdskraft til vores lokale virksomheder. Vi arbejder også med at udvikle lokale fødevareproducenter, og endelig så arbejder vi med et tættere samspil imellem Jobcentret, Uddannelsescentret og vores eget erhvervscenter. Som jeg startede med at nævne, så er vi en medlemsbaseret organisation, og vi har plads til endnu flere medlemmer. Som medlem så er du med til at bidrage sammen med andre til den positive udvikling af vores lokale område. Du får endvidere adgang til en række medlemsfordele. Det kunne være adgang til vores spændende events og kurser. Du vil få adgang til et interessant netværk, og du vil få adgang til vores erhvervsrelevante nyhedsmail. Læs mere om vores ydelser og vores medlemsfordele på hjemmesiden, eller ring og hør, hvad vi kan gøre for dig.